Hello! Lad os se, om den fucking er i fokus, altså. Velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Og nu kommer min trial. Nå, ja. Hvad er der sket siden? Fuck, jeg er bleg i det her lys, men altså, hvad fanden? Det er jeg jo altid. Det er 2 år siden, jeg sidst har lavet en YouTube-video. Og nu er jeg tilbage, fordi at jeg synes, at det kunne være sjovt, og der er sket en hel masse i mit liv siden. Der var jeg i gang med prep, tror jeg. Eller bulk, en af delene. Og spiste kylling, og boede i Valby, og trænede og arbejdede i en børnehave. Og nu, der har jeg bare, der er boet på Amager siden, med en roomie, og så flyttede jeg alene. Jeg så stoppet jeg i børnehave og så videre, og startet som coach. Og så har jeg så passet børn ved siden af, som jeg stadig gør. Det var nogle børn, jeg passede også, da jeg startede vuggestue for, ja, så det var snart passet i 2-3 år. Det er Pelle i roeren. Okay, YouTuber. Skal jeg se, om jeg kan zoome ind på det? I can. Oh my god. Oh my god, he's so sexy. Thank you. Du elsker sig selv, fordi vi har et billede af os selv. Det er dig, der har valgt det. Ja, det er mig, der har valgt det. Det er ikke mig, der har fordi... Nej, jeg kan godt det. Der er nok nogen, der kommer til at skrive, what the hell? Fuck, hvor det bare mega egoistisk. Sådan har vi tid. I don't fucking care. Nå, okay, og hvad er der ellers sket? Jeg har fået en kæreste, og det er Pelle, og vi bor sammen. Og det er meget dejligt. Last first kiss. Min første. Det er du. Sidste første. Ja. Det har jeg aldrig hørt fra. Mit sidste første kys. Ja. That's him. Yeah. Er det sødt? Ja. Han er dog yngre end mig. Ellers så tænker jeg bare, så skal I bare med på mit liv igen. Helt almindelige, kedelige dage. Og hvis der sker noget spændende og noget sjovt. Noget event, noget I kender with. Nu bliver det snart sommer, så kommer der mere energi. Det er dejligt. Nå jo. Og så, ja så, ej, der er sådan en due ude på altanen. Ej, hvor sjovt. Det er det, man kalder ADHD. Ja, den sidder lige der, glor ind. Nå, men i hvert fald så var det faktisk det, jeg ville gerne vil fortælle om, at jeg faktisk er blevet udredt for ADHD. Og jeg startede på medicin. Og det så stoppet på igen, fordi at det fungerede sgu ikke for mig. Altså, det var både, jeg tabte mig alt for meget, og så er det hele tiden bare sådan, hvad der... Altså, der var stadig nogle gode ting ved det, men stadig også bare lidt flere dårlige ting. Altså sådan i forhold til kvalme og ja, ingen appetit overhovedet. Så nu er jeg sådan lidt tilbage i møllen, og måske skal jeg prøve at se, om der kunne være noget andet, fordi der er jo så fucking mange forskellige præparater, men det er bare sådan totalt ork at skulle igennem sådan en mølle med at skulle prøve alt muligt, fordi man hører også, hvor mange der får det sådan godt dårligt, og sådan, ja, så det er sådan lidt, det kræver sgu noget overskud, men nu må jeg se om, for jeg synes stadig ikke helt, at tingene bare sådan kører, men samtidig så er det heller ikke fordi, at noget medicin bare er sådan den mirakelmiddel. Så vi må se, hvad det bliver til, men ja, I don't know. Nå, og så spiser jeg også lige meget hår. Nå. I hvert fald så var det bare en lille velkommen tilbage til mit liv, og jeg glæder mig til at få lavet nogle flere videoer, og ja, hvis I har lyst til at følge med, så bliver jeg bare glad. Og så ses vi bare lige pludselig i nogle af mine andre videoer. Bye bye.